Velkommen til Films TV. Den årlige børne- og ungdomsfilmfestival Buster er netop overstået, og i den forgangne uge mødte vi flere af de fremmødte filmmagere, som fik deres film vist under filmfestivalen. Vi har talt med 2 danskere, en amerikaner og sågar også en schweizer. De 4 personligheder diskede op med vidt forskellige, men alle enormt interessante film, som fornemt understreger Buster-filmfestivalens mangfoldighed. Og husk naturligvis, at du kan læse meget mere om festivalen på dens hjemmeside buster.dk, hvor du nu også kan se, hvilke film, der vandt festivalens forskellige priser. Vi lagde ud med at tale med amerikanske Olivia Silver, som gæstede festivalen med filmen Arcadia, som handler om en familie, der rejser tværs gennem USA, mens flere og flere hemmeligheder og twister dukker op til overfladen. I filmen finder vi blandt andre den Oscar-nominerede John Hawkes, som har brilleret i tv-serien Deadwood og filmen Winter's Bone. Og Silvers ungdomsfilm vandt tidligere i år den eftertragtede Krystalbjørn under filmfestivalen i Berlin, prisen, der anerkender årets bedste ungdomsfilm. Can we go, Mama? Why not? She's not home yet. It's about a 12-year-old girl and her father, and they're moving from the East Coast to the West Coast of America with her siblings. And her mother's not there, and she's kind of trying to figure out where her mother is and whether or not her family's falling apart. I wanted it to be a sort of universal story about, you know, an adolescent and what it feels like to be kind of going from childhood to adulthood and having, you know, your parents not necessarily telling you the truth about things and just trying to navigate your way through that. You know, learning the time when you learn that your parents are human, basically, and they're not perfect. And I think that those are themes that hopefully a lot of people can relate to and a lot of people have gone through. One of my producers had a mentorship with another producer who produced Winter's Bone. So she had a relationship with John. She saw the script and thought, you know, it would be, she thought that he might relate to it and respond to it, and he did. He read the script and he liked it and wanted to do it. We met and got along well, and he signed on, which helped enormously. I mean, it's very hard to make films in America, small films, and without his participation, this probably wouldn't have happened. So he was wonderful to work with. He's just incredibly dedicated. When he says yes, it's because he believes in the project and he gives all of himself to the project. And he was there every day, on time, you know, putting all of himself into the character. And I couldn't have asked really for a better collaborator, so I was really lucky to work with him. Den danske instruktør Jacob Bitsch kickstartede spillefilmskarrieren i 2009 med den tragikomiske Camping, og under årets Buster Festival var der premiere på Bitsch's seneste værk, kortfilmen Vildfugl, om 2 små stridende søskende og en helt særlig fugl. En hjerteskærende lille perle. Grunden til, at jeg rigtig godt kunne lide at arbejde med børn, er et eller andet sted, at de som ler i dine hænder. Hvor voksne på godt og ondt kommer ind som skuespillere, der har de jo alle mulige holdninger til manuskriptet, og det kan være rigtig godt, man kan få en god sparring, men nogle gange kan det også blive en hemsko, hvor de går ind og ikke tør overgive sig til det materiale, man har. Hvor børn er meget mere sådan, ja, de ved, det er det, de skal lave, og så er det egentlig din opgave som instruktør at forme dem, så de kan spille, som du gerne vil. At der bliver ikke sådan nogle, de stiller sig ikke selv i vejen for deres rolle, kan man sige. Nu har jeg haft den på et par festivaler, og det, som er allermest fantastisk, det er netop de her, ligesom Buster, hvor man kommer ind i et rum, hvor der er måske 100 skolebørn. Og det er virkelig vigtigt, at det er børn, der ser den, for det er den filmen er henvendt, eller det publikum filmen er henvendt til. Og man får nogle helt andre spørgsmål fra børn, og de har en meget sådan større umiddelbarhed. Så tit, hvis man holder sådan nogle spørgsmål, eller Q&A, som man kalder det, efter en film, så sidder folk måske og holder sig lidt tilbage, eller sådan noget, men det gør børn overhovedet ikke. De er bare fremme i skoene med det samme, ikke? Og det synes jeg er fedt. Har du nogle eksempler? Jamen, det sjove er, altså, nogen stiller sig meget sådan fornuftige spørgsmål. Hvor lang tid tog det at filme filmen, og hvad er temaet i filmen og sådan noget. Men der er også nogen, der spørger sådan, altså det her er en helt almindelig film, ligesom altså live-action-film, og der var nogen, der spurgte sådan, er det levende mennesker, der er i filmen? Og så det er sådan virkelig i øst og vest, man får spørgsmål. Og det er jo bare sjovt, hvordan de opfatter det. Og så, altså filmen handler som sagt til det her søskendepar. På et tidspunkt, der kommer broren til skade. Og der er de også meget sådan bekymrede for, hvordan skete det, og var det et stunt, eller faldt han rigtigt og sådan noget, ikke? Det fede ved Buster er jo netop, at den samler en masse børnefilm, som du normalt ikke får at se. Og mange mennesker overser den her festival og tænker, at det er bare sådan en børnefilmsfestival, så behøver jeg ikke gå ind og se dem. Men hvis man giver sig selv chancen at gå ind og betale det der sølle 15 kroner, det koster for at se en film, får man tit nogle super fede oplevelser. Og fordi det, der er ved børnefilm, og det, jeg synes som instruktør er fedt ved at lave børnefilm, det er, at det giver helt andre muligheder for at lege med filmsproget og være vilde i udtrykket.
Altså man ser for eksempel film, det har jeg ikke selv gjort med, men film, der blander animation og live action og sådan. Der er nogle konventioner, som er friere, fordi jeg tænker, altså børns fantasi er fri, så derfor kan du også tale anderledes til børn, ikke? Hvor voksenfilm er mere sådan stive i det måske. Desværre kan man sige, at børnefilm har ikke den samme prestige at lave, og det synes jeg egentlig er synd, for tit at det er fantastisk vedkommende film, der laves til børn og unge. Den schweiziske instruktør Ursula Mayer var på Buster for at vise sit hjemlands bud på en Oscar-vinder. Drengen fra bjerget, som tilmed vandt Sølvbjørnen på årets Berlinale, og som var nomineret til Guldbjørnen. Det er historien om den 12-årige dreng Simon, som bor sammen med sin søster tæt på et populært skiferieresort. Simon tjener penge på at stjæle de rige turisters ting og sælge dem videre i sin by, men den slags tyveri kan man naturligvis ikke slippe afsted med for evigt. I filmen medvirker desuden selveste Gillian Anderson, som nok er bedst kendt for rollen som FBI-agenten Dana Scully i The X-Files. I don't know very well X-Files. I heard about X-Files, I know her face for sure, but I haven't the TV before, so I was not a very, a crazy girl of TV. I don't saw TV. And so my cast director proposed me different faces and said, "Oh, who is that girl? She looked like great." And she told me, "This is Gillian Anderson from X-Files." I say, "Oh, great! I like that she comes from science fiction, and so it's like a science fiction in a ski station. So I like this idea." And she's so beautiful, and so she was a character. And I think that it's a chance that I don't saw X-Files, because if I was a fan of X-Files, maybe I will not have the idea to, because she play a different character. And she's an incredible actress. She's an incredible actress, one of the best actresses I work. She's also very professional, very Anglo-Saxon approach of what means acting, and I like that very much. It's a very hard story, but love story also. And it's very funny because when I screened the film, the children loved so much the film, and it was very. I discovered. I was very surprised because the story is not easy for children, but they really fall in love with the film because there are identification with this little boy who needs so much love. It's a story of a boy who needs loves, who needs someone who take care of him because he have to survive. Love survive, but also money survive and physically survive. And the children are very touching by this character. Så fik vi også en længere sludder med den danske tegnefilmslegende Jannik Hastrup, manden bag danske animationsperler som Bennys Badekar, Samson og Sally og ikke mindst Strid og Stumme, som desværre endnu ikke er udkommet herhjemme på DVD. Flere af Hastrups klassikere blev vist under årets Buster Filmfestival, men filmfestivalen bød også på en snigpremiere på Hastrups seneste film, kortfilmen Jeg altid husker far, Solens historie, som handler om en ung piges eskapader i et dansk asylcenter. Den er baseret på et interview med en lille flygtningepige, der kommer til for 2 år siden, og vi lavede interview med hende for et års tid siden. Og det er en film, der er lavet for at skildre, hvordan det er at være flygtning i en dansk flygtningelejr. Og der har hun så fortalt, det er en hel times snak, vi havde med hende på bånd. Og det er så klippet ned til de her 10 minutter, og så har vi lavet det som tegnefilm. Altså vi kunne jo godt bare have filmet hende, men det er klart, når hun snakker om tiden i Syrien, og hvad der er sket med hendes far, som kom i fængsel, og hendes drømme om måske engang at besøge faren, og alt det der. Det ville jo være svært at lave som rigtig film. Altså, det kunne man jo nok gøre, men vi synes, det er oplagt at lave det som tegnefilm. Altså, det bliver ligesom en afstand, så du bedre kan snuppe de der ting. Maria Stevnbach, hun er den, der kom med ideen til, at vi skulle lave en film. Det er jo vigtigt at kunne snakke om og vise nogle eksempler på, hvad der sker i de her lejre. Ikke fordi det er hemmeligt, det er ikke nogen KZ-lejre, men problemerne i lejrene ligger jo navnlig i, at der er folk, der har været der i 7, 8, 10 år. Et af interviewene er baseret på en pige, der er født i Kongelunden og har været der i de 7 år, og stadigvæk er familien truet med udsendelse. Og det vil sige, at hun er jo vokset op som dansk. Vi har gået i en dansk skole i tilknytning til den her lejr, ikke?
Det er jo klart, at sådan en dagligdag der må forældrene være hårdt ramt. Altså indtil i dag har de jo ikke måttet arbejde. De har bare skulle sidde der og vente og være parat til at blive smidt ud den dag, regeringen kan lave en aftale med det pågældende land, hvor de stammer fra. Og når man har været væk så mange år fra sit land, så kan man jo heller ikke komme tilbage. Der er jo en grund til, at folk flygter. Men det er jo meget sjovt, at netop mange af dine gamle klassiske film bliver vist her på årets Festival. Er det kærkommen gensyn at se dem endnu en gang og sådan tale? Ja, altså, jeg synes, det er fedt, at de bliver vist, og at der er publikum til dem. Det er jo fantastisk. Men jeg ser dem jo ikke selv. Altså, jeg synes, det er svært at se de gamle film. Jeg kommer lige, altså den første film her i dag, Fuglekrigen, der så jeg lige de sidste 7 minutter. Altså, det er jo fedt nok, men så meget sidder jeg ikke og ser min egen film. Vi var selvfølgelig også nødt til at spørge Hastrup, om der var planer om at udgive Strid og Stumme på DVD. Vi har forsøgt at få nordisk film til det, fordi det er dem, der nok sidder med retten til det herhjemme, men de synes ikke, de tror ikke på, at der er salg i den. Så har jeg selv tænkt på, om vi skulle gøre det, men altså, jeg tror nok, det bliver for dyrt at køre den over, fordi selvfølgelig kan man hurtigt lave en digital version, men jeg tror, at man er nødt til at gå ind og så color grade den igen, når den skal til på DVD. Fordi der er også, som vi snakker om før med Samson og Sally, der er mange meget, meget mørke scener i, ikke? Og der er du nødt til at lysne dem lidt, så du ser mere end rotternes lyserøde hale og måske lidt af deres ansigter. Selvom der nu til dags produceres langt flere kostelige 3D-animationsfilm end håndtegnede 2D-tegnefilm, så mente Hastrup langt fra, at 2D-tegnefilm var en døende stilart. Nej, det er det ikke. Altså, jeg plejer at sammenligne det med da synthesizeren blev opfundet, ikke? Altså den til at lave musik på. Der troede alle trompetister og violinister, at nu blev de arbejdsløse. Og det gjorde de muligvis en meget kort overgang, men altså så finder man jo ud af, at den kan mere end bare efterligne trompeter og violiner og alle andre instrumenter. Den kan også noget selv, den der synthesizer, ikke? Så i virkeligheden, altså, de lever jo fint ved siden af hinanden. Noget musik bliver lavet på synthesizer og andet med levende instrumenter, ikke? Og hvis man vil lave det rigtig flot, så kan der jo være mange, der... Altså det kan jo godt være en nød, man så bruger en synthesizer til at lave det store orkester med, men det er jo også helt fedt, hvis man så, som vi har gjort i mange af de der langfilm, får mulighed for at bruge et symfoniorkester. Hastrup var heller ikke afvisende, da vi spurgte, om han selv kunne tænke sig at arbejde på en 3D-animationsfilm en skønne dag. Hvis der er nogen, der kommer og spørger, om jeg vil, så vil jeg da gerne. Altså, det tror jeg sagtens, jeg kan som instruktør, men jeg har jo fordelen ved det flade animation, at der er jo sådan uddannet håndværker. Altså, jeg kan alle processerne i tegnefilmsforløbet, både det helt traditionelle, men også nu, hvor vi jo ikke længere, altså vi tegner nok. Altså jeg kan godt lide, at det stadigvæk er håndtegnet at se på, men det bliver jo scannet ind i en computer lige så snart det er tegnet og spejlvendt og trukket ud og ændret på alle måder. Så der føler jeg mig mere hjemme med sådan en flat 2D. Det var alt for denne gang på Films TV. Husk som sagt, at du kan læse meget mere om Buster på festivalens hjemmeside buster.dk. Snart begynder også den årlige dokumentarfilmfestival Copenhagen Docs, og her satser vi naturligvis også på at troppe op og kigge nærmere på filmudvalget. På gensyn! Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet, og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis video-app.